Vores liv. En solskinsdag. En enkelt ven og en komplet biologisk historie. Det menneskelige genomprojekt er en måde at udforske vores molekylære jeg. Næsten alle vores celler. Muskelcellen, som lader os smile. Hjernecellen, som opfatter de sjove ting. Cellerne i vores øje, som ser alt, indeholder et komplet sæt af alle vores gener. Gener. Hvis vi kunne rejse ind i en celle, kunne vi se 23 par kromosomer, pakket i cellekernen. Hvert kromosom indeholder lange strenge af DNA. Hvis alle kromosomerne var udrullet, ville DNA'et i bare en af vores celler strække sig 1,8 meter. DNA'ets struktur indeholder 4 slags byggesten. A går altid sammen med T og C med G. DNA indeholder information til at lave alle dele af vores krop med sit eget sprog. Hver af vores 1000 gener koder for en specifik del. RNA kopierer information i et gen ind til en budbringermolekyle. Budbringer RNA. Byggestenene i RNA og DNA kaldes baser. Baserne på en side af DNA'et specificerer rækkefølgen på baserne på den nye streng af budbringer RNA. DNA'et bliver altid inde i cellekernen, men budbringer RNA transporteres ud i celleplasmaen. En proteinlavende maskine, kaldt ribosomet, kan læse budbringerens RNA's koder, så den kan lave et særligt protein. Alle 3 baser af budbringer RNA-molekylet koder for en aminosyre. Protein er lavet af aminosyre. tRNA-molekyler hjælper med at oversætte koder fra DNA og RNA ind til koder for proteiner. tRNA-molekyler bringer de rigtige aminosyrer, som ribosomet sætter sig sammen for at lave proteiner. Nogle proteiner er til strukturer som sener og hår, mens andre opfatter lys, sanser, kontrollerer kemikalier og reaktioner og bærer beskeder rundt imellem celler. For at forstå vores molekylære celler har forskere læst 3 billioner bogstaver, som DNA'et består af i den menneskelige gen. Forskellige sæt af gener integrerer med komplekse miljømæssige faktorer, udseende, personlighed og risiko for sygdomme som kræft og hjertesygdom. En voksende forståelse for vores gener og alt hvad vi gør, vil hjælpe os med at forstå kompleksiteten og underholde. Et enkelt venskab, en solskinsdag, vores liv.